Er du på udkig efter et produkt, der lige er med til at gøre din bilvaskrutine lidt sjovere og fremtidige vedligehold nemmere, så tag et kig her på vores Stjernegårds Glat, som er en skyllecoating, et rinse-aid, som er med til at give en hydrofobisk beskyttelse på lakken og en vandafvisende effekt og en lille pift til glansen på lakken samtidig. Vi anbefaler altid lige, at du skal starte med at have vasket bilen inden, så der ikke sidder noget skidt og snavs tilbage på lakken. Lad lakken endelig blive våd, som den er. Ikke tør bilen af, men lad vand ligge på lakken hårdere her. Ryst bagefter beholderen med glat hårdere. Giv et sprøjt per panel ud her, en 5-6 stykker måske, og skyld over igen direkte med vand bagefter. Produktet her det bliver aktiveret ved en hård vandstråle, så er det på højtryksrenseren, giver det lidt sig selv. Har du en vandslange derhjemme, du står med, så sørg for, at det er en hård vandstråle, du spuler det af med igen bagefter. Når du har skyllet glat over, vil du hurtigt kunne se, at lakken herovre den bliver hydrofobisk, og vand det begynder at løbe ned ad lakken, i stedet for at sidde fast og ligge helt fladt på lakken. Når du er færdig med det, så tager du et mikrofiberhåndklæde og aftørrer lakken, og så er du færdig. Så har du lige hurtigt givet noget beskyttelse til lakken, og gør fremtidig vedligehold meget nemmere.